Her i Danmark har vi typisk tre tarmparasitter, vi kigger efter hos hunde. Der er flere, og der er nogle sådan lidt mere eksotiske og særlige nogen. Og det er ikke alle sammen nogen, du kan se direkte i hundens afføring. Den klassiske, det er en bindelorm. Den kan blive til en meget, meget lang orm, som ligger op i tarmsystemet, og så afgiver det sådan nogle små led, som man nogle gange kan se på afføringen eller i pelsen, som sådan nogle riskorn. Enten så kan de være sådan helt tørret ind, eller også så kan man faktisk se, at de ligger og bevæger sig lidt. Men hunde kan godt have en bindelorm, uden at de led kommer ud, fordi ormen egentlig bor oppe i tarmsystemet, så vi kan godt indimellem, for eksempel i en afføringsprøve, alligevel finde æg, som er så små, at man ikke kan se dem med det blotte øje, men vi kan se dem i mikroskopet. Bindelorm, det smitter typisk ved, at en hund spiser et byttedyr, og det er, hvis de finder et ådsel eller kan grave en mosegris op, eller naboens kat har slæbt en mus til, den ikke har spist færdig, og så kan det smitte den vej. Det smitter typisk ikke ved, at en hund spiser en anden hunds afføring, eller ved at spise kattelort eller den slags, fordi de her orm, de har sådan en dobbelt livscyklus, hvor at de først bor i hunden, og så skal de ud og bo i et byttedyr, mus og fugl for eksempel, og så skal den spises af et rovdyr, en kat eller en hund, og så kører cirklen på den måde. En anden almindelig tarmparasit, det er spolorm. Det er typisk noget, vi ser mere hos valpe, som er smittet hjemmefra, altså fra moren, også uden at moren har det synligt i sin egen afføring. Og der kan godt, selvom det er ulækkert, nogle gange være så mange, at det giver uro dernede og giver kvalme for valpen, og så kaster den sådan nogle halvdøde, halvlevende orme op, og de kan også godt komme ud med den anden, ud i den anden ende. Det er sådan nogle spaghettier, der kan være op til en 8, 10, måske 12 cm lange, og nogle gange er de mindre end det, men de kan faktisk være helt så små, at man heller ikke kan se dem direkte i en afføring, eller de direkte i afføringen. Men igen, det er nogen, vi kigger efter i en afføringsprøve. De lægger også æg, som kan komme med ud, også i det, der ellers er normal afføring, men vi kan finde dem i en afføringsprøve. Så findes der noget, der hedder Giardia, som er sådan en lidt speciel en, og som kan være lidt træls at bøvle med. Giardia er en encellet parasit, og den vil sige, at den kun indeholder én celle. Det vil ikke sige, at det er sådan et dyr, der har en egentlig form. Den er bare den ovale celle, og den er i hvert fald så lille, at vi ikke kan se den med det blotte øje. Den har tendens til at give meget tynd mave, i modsætning til de to andre, som ikke gør det altid i hvert fald. Og et typisk sådan Giardia-forløb vil være noget med noget tynd mave, der bliver så tyndt, at det er næsten af vand, og som kan stå ud næsten sådan i en sprøjte. Så kan der ligesom falde lidt ro på igen. Tarmsystemet falder ligesom til ro og finder en eller anden balance, og så pludselig så kommer det igen. Så sådan nogle forløb med den type af diarré, som kommer igen af flere omgange over lang tid, der vil vi typisk kigge i en afføringsprøve efter de her Giardia. Det er nok nogen, som vi omgiver os med generelt, og som hunde måske har i tarmsystemet 1, 2, 3 af dem, og vi mennesker kan faktisk også godt have den uden at vide det. Hvis man ellers har et sundt og balanceret tarmsystem og en balanceret tarmflora og ellers spiser mad, som tarmsystemet kan holde til, så vil de Giardia typisk ikke få muligheden for at blomstre op og blive til mange. Det vi så nogle gange ser, det er, at hvis en ung hund begynder at vise de første tegn på at for eksempel være foderallergisk, så spiser hunden eller får nogle godbidder, som systemet ikke så godt kan tåle. Det giver en lille smule tynd mave eller ubalance i tarmfloren, og så ser Giardierne ligesom chancen eller får chancen for at blusse op, og så gør de det hele meget værre. Og det vil sige, tit, så, eller ikke sjældent i hvert fald, så diagnostiserer vi Giardia sammen med, at vi også begynder at overveje, om en unghund kan være allergisk. Det er ikke altid, det er sådan, og Giardia skal der selvfølgelig behandles, hvis der er så mange, at det giver noget uro. Og for alle de her tre typer giver, at man designer sådan en speciel protokol med noget bestemt ormekur, som man giver, men selvfølgelig først, hvis man har diagnosen. Der er ingen grund til at give en masse medicin til dyr, som vi ikke bevisligt ved har orm, og slet ikke, hvis ikke de har tynd mave. Men det der også er i det, det er, at det nogle gange ligesom er mere omfattende end bare at give en ormekur, og så er det problem løst. Der kan måske være andre ting i spil.